Ingen forskel. Når jeg ser dit billede, når jeg mærker din duft, mærker jeg intet nyt. Jeg mærker det samme bare yt, så alligevel for hver gang jeg ser en, er der intet nyt. Men det er ikke din skyld. For det eneste jeg har set, det eneste jeg ikke har set, er to af det samme slags. Alle piger er så smukke. Alle piger er unikke. Alle piger har så meget. Alle kan noget hver især. Ingen falder ud af mængden, da alle er forskellige.